Hej alle sammen, velkommen tilbage til Minecraft Pandus Plus Plus, hvor jeg endelig har fået fjernet alle de forfærdelige bærbuske, der var placeret overalt. Jeg har også været rundt om her og fjernet dem, og de er endelig væk. Og det vil sige, at vi har rigtig, rigtig mange bær, og det har jeg en idé, vi kan bruge til, men det skal jeg nok komme ind på lidt senere. Fordi i sidste episode, der byggede vi jo vores tårn her, hvor vi sælger forskellige bøger. Mending-bøger er det, vi sælger lige nu, og planen er, at vi selvfølgelig også skal sælge nogle flere ting. Men som det er lige nu, så er det altså bare mending-bøger, og det er sådan, at der har faktisk været udsolgt, så jeg har været op og fyldt op, og nu vil jeg bare lige se, hvordan det går. Så indtil videre har vi stadig kun mending-bøger, og der er kun én tilbage, så haps, så tager vi lige 30 diamanter, som I kan se. Jeg har ikke noget armor på lige nu, og jeg tænker, at eftersom jeg fik udsolgt af de 7, jeg havde før, og nu har jeg solgt 3 til, så synes jeg, det er på tide, at vi skal have noget diamond armor. Og vi har også 37 levels, så vi kan faktisk gå hen og enchante. Og det er ikke, jeg har ikke selv lavet den enchanting table endnu, men jeg tænker, at vi nok godt må låne Bedunas, fordi hun bor jo lige den der vej, lige derovre. Og jeg har selvfølgelig nogle flere diamanter, de er herinde. Jeg har endelig fået gjort sådan lidt klar her med en masse kister. Og heroppe har vi simpelthen... Prøv lige at se. Det er jo helt, helt absurd, hvor mange diamanter vi har. Vi skal selvfølgelig også hen og få fyldt op i... hvad hedder det? I vores mendingbøger. Nu tænker jeg lige, at vi laver det her. Lad os prøve at se. Og så gør vi lige sådan her. Sådan der. Så har vi en af hver diamantting. Eller vi har selvfølgelig ikke en diamant hoe, men jeg tænker ikke... at det er noget, vi som sådan får brug for. Og så tænker jeg, at vi bruger lige mine andre ting op, inden vi går i gang med diamanttingene. Bare for at komme af med dem. Og I kan se, den her den er lavet 3, så den forsvinder nok ret hurtigt. Den her den forsvinder også lige om lidt. Så må vi lige se med de to andre, hvornår de kommer i brug. Og vi skal selvfølgelig også enchante på et eller andet tidspunkt. Det bliver bare ikke lige nu. Fordi det er ikke lige noget, jeg tænker, jeg som sådan har lyst til at gøre. En eller anden årsag lige nu. Men vi skal gå lidt igennem noget af det, jeg har bygget siden sidste episode. Der er blandt andet den der, den vender vi lige tilbage til. Der er en creeper der, den prøver vi lige at ignorere. Den der vender vi også tilbage til. Først så vil jeg lige vise jer her. Jeg har lavet en indgang ned til en mine. Før der var der bare et hul her i jorden. Jeg har lavet det om til en fin indgang, hvor man kan gå ned her. Og så kommer vi simpelthen ned til den mine, vi var i og minede i for nogle episoder siden. Her der kan man lægge noget cobblestone, man kan lægge, hvis man har dirt, alt muligt forskelligt. Så her er der en trappe op, så jeg ligesom har sådan en hurtig vej op til mit lille minihus. Så det er egentlig bare sådan en lille ekstra ting, jeg fik lavet. Så den er der. Yes. Den der vender vi som sagt tilbage til. Nu skal vi lige hen og kigge på denne her. Det her, det skal forestille sådan en kontrolpost-udkigstårn. Det er det selvfølgelig ikke, men det skal forestille, at man holder udkig ud over savannen, når man står heroppe. Og der kan man selvfølgelig ikke komme op, fordi det er bare til pynt. Egentlig, så er det en vej ned. Og måden, jeg får mendingbøger på, det er selvfølgelig villagers. Men jeg har ikke rigtig ville vise jer dem før, fordi jeg har ikke synes, det har været pænt nok. Men nu har jeg fået bygget lidt. Det ligner, at der er hul dernede. Det er der ikke. Den er lukket af. Det er bare, der er ikke lige blevet... hvad kan man sige, rented så langt. Men jeg skal nok vise jer, hvad jeg har lavet hernede. Det er stadig ikke helt perfekt, men det er altså pænere, end hvad det har været før. Og nu skal I bare se. Det går lidt hurtigere, når man har det her is. Og whoopty, her har vi en mending villager. Han sælger for 12 emeralds, og en bog sælger han mig en mending bog. Så det er fedt. Den vogn, I lige kunne høre, hvis I kunne høre den, det er simpelthen en vogn, der kommer med sugarcanes herinde. Der er der en lille sugarcane farm, som går hele vejen ned der. Bare for, at jeg har nogle sugarcanes. Og grunden til, at jeg skal have det, det er, fordi jeg har en papirfyr her, som sælger mig emeralds for papir. Det her med papirfyr og bærfyr, det har jeg for et grip. Den lyd, vi lige hørte der, det er, fordi nu skulle der gerne vælte ind med sugarcanes lige om et øjeblik. Der var der nogen. Så begynder de ligesom lige så langsomt at trille ind. Yes, hvor dejligt. Men i hvert fald, jeg har de her bærfyr og papirfyr fra Grip. Det blev jeg ligesom lidt inspireret af, at han kaldte dem det. Og ham her, han er ikke helt en bærfyr endnu. Lige nu, der vil han have kylling, og han vil have kanin. Og det er ikke rigtig noget, jeg har noget af. Og egentlig så var det meningen, at jeg ville købe en masse kyllinger fra Katrine og Anna. Men
deres det er kogt, og det kan jeg ikke bruge. Så derfor lavede jeg den der lille bitte, mærkelige, lille kyllingefarm, som vi ignorerer, for den skal ikke være der for evigt. På et eller andet tidspunkt, når han bliver rigtig, rigtig sød mod os, så vil han sælge os emeralds for bær. Så egentlig skal vi takke lidt Beduna for at have lavet den der prank. Men indtil videre, så kører vi meget på papir. Herinde har jeg også en villager. Jeg tror, det må være ham her. Ham her, han gør det for Stix. Og der har jeg lige fået solgt lidt, så derfor vil han ikke sælge mig flere lige nu. Jeg har også fjernet det bord, han egentlig bruger til at genopfylde. Så han får nok ikke genopfyldt sådan lige forløbig. Men min idé er, at for hver ting, vi skal sælge, måske endda flere. Det kan være, at vi får flere mending villagers. Det kan også være, at vi får flere noget andet villagers. Jeg vil rigtig gerne have flere bær villagers, fordi det er fantastisk. Indtil videre starter vi lige med en, for han er ikke engang en bær villager endnu. Men det bliver han forhåbentlig, og de larmer helt forfærdeligt hernede. Men i hvert fald, det er her, jeg får mine mendingbøger, og jeg har allerede fået en hel del. Jeg har stadig 5 emeralds. Så har jeg nogle både hernede, fordi det er dem, jeg bruger til ligesom, at transportere. Når jeg har en god villager herinde, så transporterer jeg den ligesom først ud i en båd. Så blokerer jeg det sådan lidt af, og så når de sætter sig hen, så blokerer jeg af her. Så det er noget af et arbejde. Men i hvert fald, lad os tage... Ej, der var allerede en. Så lad os tage 4 mendingbøger. Fordi de skal ikke tro, at vi har rigtig mange. Så vi starter med egentlig bare at sælge 5 af gangen. Og så kunne vi egentlig enchante vores udstyr, men jeg vil egentlig gerne sørge for, at det har rigtig godt gode stats, eller hvad man siger, gode andre... nu skal vi lige have noget at spise, ellers så går det her ikke hurtigt. Jeg har glemt, hvad det hedder. Enchants, sådan der. Gode andre enchants, før vi putter en mending på dem. Fordi at hvis vi putter en mending på, som... Altså på noget, som ikke er godt, og vi så enchanter det til noget andet, der stadig ikke er godt... Så har vi ligesom spildt en enchantment-bog. Så indtil videre vil jeg egentlig hellere have, at vi får nogle diamanter. Fordi vi har rigtig mange diamanter, og hvis vores diamantarmor og sådan noget går i stykker lige nu, så har vi rigeligt af diamanter til at kunne lave nyt. Så jeg vil først bruge mending på mig selv, når jeg faktisk har noget armor og et svær og sådan nogle ting, som jeg synes er værd at gemme. Men nu skal vi lige op her og sætte... nogle mendingbøger til salg. Sådan der. Så er der 5 mendingbøger til salg igen. Og jeg mødte faktisk lige Isco på vejen. Og det ser ud som om, at han lånte min seng. Så lad os lige prøve at se. Lapis lazuli, eller lazuli, eller jeg ved ikke. Det kan udtales på så mange måder. Jeg har faktisk ikke nogen lapis, så dem er vi rigtig glade for. Jeg har jo skrevet her, at man må låne sengen, hvis man ligger en lille gave. Og det var rigtig sødt af ham at lægge nogle lapis. Så har vi også det. Som sagt, det har vi ikke haft før. Så dejligt, dejligt. Jeg kan se, måske var det bare en blomst. Jeg synes, at jeg så en kylling, som vi kunne slå ihjel. Fordi vi vil have nogle kyllinger. Men det var det åbenbart ikke. Der er total samling lige her. Hvor er det fint. Ej, og så kan man enchante alt muligt. Jeg ved ikke, om det er meningen, at det skal være der. Hej venner. Jeg ved ikke, om det er meningen, at det skal være der, eller om det bare lige er, fordi han skal låne det, fordi det skrev han lidt om i chatten, om der var nogen, der havde noget, man kunne låne. Her, der kan man købe iron for diamant. Det er Iskos butik, og jeg har allerede købt nogen, fordi før, der stod der en isbutik herover, og der brugte jeg alt mit jern på at købe is nede til den lange gang, vi har nede ved mine villagers, og det viser sig, at Isko vil egentlig... Han givet os det helt gratis, fordi han bor i sådan et isområde. Så det var sådan lidt spild af, hvad kan man sige, af jern. Men til gengæld så købte jeg en hel stak, bare for en diamant. Og jeg vil egentlig gerne købe noget mere, bare for at støtte ham, fordi han var sød og hente noget is til mig, da jeg manglede lidt. Men altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge jern til, når nu jeg har diamanter. Vi har kun 13, så jeg køber nok noget på et tidspunkt. Jeg ved bare ikke lige. Lige nu bliver det nok ikke... Men lad os lige se her. Alle vores kyllinger er blevet store, så er der blevet lagt nogle æg? Der er faktisk blevet lagt æg, og man kan jo aldrig bestemme, hvor mange kyllinger, der skal komme ud af hver... ups, vi skal ikke lukke dem ud. Man kan jo aldrig bestemme, hvor mange kyllinger, der skal komme ud af f.eks. 16 æg. Så det er sådan lidt risky at bare slå dem alle sammen ihjel, men jeg vil altså rigtig gerne have noget kylling. Så giv mig noget kylling, venner. Okay, nu er der mange af dem, der er døde. Jeg vil også gerne have det der... experience, sådan der. De skal stadig ikke lukkes ud. Okay, 5. Det er altså ikke nok, venner. Der er flere, der må lade livet. Jeg vil have den der, sådan der. Så nu har vi
Lad os prøve at se. Nu har vi 8. Jeg tror så stadig ikke, det nok, venner. Hvordan? Så kom der lige 2. 10. Jeg ved ikke, om det er nok. Jeg kan ikke huske, hvor mange han skal have. Jeg tror, det er 14. Men lad os lige se, om vi ikke lige kan få nogle kyllinger ud af det her. Der var en kylling. Ui, undskyld. Sådan der. Så det her, det bliver sådan min metode at gå fremad. Hold så op. Indtil at jeg lige... Ej, vi fik kun en kylling. Mener I det? Kom. Okay. Vi fik kun en kylling. Jamen, så går det jo 100 år igen, før vi får flere. Vi har fået 11. Okay. Jamen, sådan er det. Det er i hvert fald sådan, jeg har tænkt mig at gøre, indtil at min villager nede her i villagergården bliver en bærvillager, og det kræver rigtig meget kylling. Så jeg tror måske, at jeg laver en grisefarm eller en decideret kyllingefarm på et eller andet tidspunkt, bare for at kunne få ham til en bærvillager, fordi det her kommer til at tage rigtig lang tid. Nu er der en bil udenfor, der larmer. Jeg håber ikke, I kan høre den, men det tror jeg nok, I kan, fordi den larmer rigtig meget. Men nu tænker jeg, at bare for at få noget at lave her i videoen, hvis den der bil udenfor gider at tie stille i hvert fald, så tænker jeg, at vi skal have bygget noget. Og så skal vi lige herop og hente nogle materialer, fordi jeg har altså en lille plan, som jeg har haft i rigtig lang tid. Og der skal vi bruge dem her. Og det er ikke fordi, det har noget med villagers at gøre, som de her normalt er. Vi skal faktisk lave noget pynt af en art. Noget, som sådan ikke giver noget til os, men som alligevel er pænt, synes jeg. Og jeg tror ikke, vi har nok spruce, hvilket er lidt ærgerligt, fordi så skal jeg bruge tid på at gå ud og hente det. Men ved I hvad? Det går nok. Vi starter lige med det, vi har, og så må jeg hente noget mere spruce, hvis det ikke er nok. Og det, jeg gerne vil lave, det er, at jeg gerne vil lave en skydebane. Som sagt, vi kommer ikke til at kunne bruge det til noget, men hvis I kan se her på den her fletching table, så er der sådan en lille skydeskive. Og det har givet mig en genial idé. Og egentlig har jeg været rigtig dum at sætte kyllingefarmen lige der, fordi det er egentlig sådan her, jeg gerne vil sætte skydebanen. Sådan enten så den går den vej, eller så den går den vej, alt afhængig af, hvad vej den her. Det er sådan noget med, at man ikke kan rotere den, fordi uanset hvilken vej jeg står, så vil den ligesom vende den samme vej. Så nu fjerner vi dem lige igen. Den vender tydeligvis den der vej. Det vil sige, der er også den her vej. Så spørgsmålet er, om vi skal gøre, så den står opad her og går den vej, eller om den står den vej og går den her vej. Lad os prøve at se en gang. Jeg tror næsten, jeg vil have den til at stå opad her og så går den vej. Egentlig havde jeg håbet lidt, at den gik den anden vej, fordi så kunne den have stået op ad havet her, og så kunne den gå den her vej. Men det gør den ikke. Og så tror jeg måske bare mest, at det giver bedst mening, hvis den står op ad her. Så lad os prøve at se, hvis jeg nu sætter... nu skal jeg lige se, hvordan jeg har gjort, fordi jeg har også lavet det i Creative. Her skal vi have en fence, så skal der være mellemrum, så skal der være en skydeskive, mellemrum, skydeskive, mellemrum. Hvor mange skydeskiver var det? Var det kun 2? Skydeskive, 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 mellemrum og fence igen. Og så vil jeg egentlig gerne have gjort det her til at være græs, så vi går lige ind og henter noget dirt. Det har vi den der, sådan der. Og så bruger vi vores skovl, så den forhåbentlig også bliver brugt op på et eller andet tidspunkt. Og så tror jeg lige, vi gør sådan her. Og så er der en lille delfin. Der er 2 små delfiner. Hvor hyggeligt, at de lige vil være med til at bygge her i dag. Jeg tænker, vi gør det sådan her, så det ser lidt naturligt ud på en måde. Altså sådan, så stranden kun er derude. Og det er ikke sådan en blanding af strand og jord. Hov, whoops. Ej, og jeg har ikke engang nok. Fordi prøv at se, så mangler jeg en. Ej, ved I hvad? Jeg gider ikke gå ind og hente det, så vi tager den her. Dovenskab, længe leve. Sådan der, haps og haps. Den der lille søjle, der er der, det var da vi fandt en spider spawner. Og hvis vi graver os direkte ned her, så havner vi ret tæt på den spawner. Så derfor har jeg lavet den der, bare lige for at markere det. Er det dig, der siger sådan? Det er en lille dumme papegøje. Jeg har flyttet ham herud, fordi jeg blev træt af hans lyde, men det virker ikke rigtig som om, at det har hjulpet særlig meget. Nu skal vi lige se. Jeg tror, jeg har lavet fejl. Jeg tror, jeg mangler en. Gør jeg ikke? Lad os prøve at se, hvis vi gør sådan der. Og så siger vi... fence, mellemrum, denne her, mellemrum, den der, mellemrum. De skal faktisk vendes om, når jeg lige kigger på mit billede. Vi vender dem om. Yes, sådan der. Vi prøver lige igen. Så fence, mellemrum, den her, mellemrum,
den der mellemrum, den der mellemrum, fans. Yes. Og så skal vi have sat dem der, og sådan der, og sådan der. Fordi så er det meningen, man skal stå her. Nu er jeg selvfølgelig ikke nogen bur pil på mig, men det er meningen, man skal stå her og skyde mod dem. Og så skal vi have sat... Jeg tror egentlig bare, jeg vil have den dobbelt høj. Sådan der. Og så... Ej, hvor han irriterende. Ti stille, dumme papegøje. Den får det virkelig til at lyde som om, at der er en zombie lige i nærheden. Og det er der altså ikke. Men nu skal vi have lavet nogle planks. Eller ikke planks, men sådan nogle trapdoors. Som denne her. Dem skal vi have lagt ovenpå. Bup. Og så skal de også gå en ud. Fordi så skal det lige sådan en lille halvtag på en eller anden måde. Og det tror jeg simpelthen ikke, at jeg har nok til at lave nok af. Så vi må lige prøve at se. Jeg tror ikke, jeg har flere. Og er det ikke sådan her, man laver dem? Ja, så fik jeg lavet to. Det var overhovedet ikke nok. Så jeg må lige ud og finde noget spruce. Sådan der. Så fik jeg hentet noget mere spruce. Og jeg er faktisk kommet på en idé, som jeg tænker måske kunne være... lidt fedt. Så lad os lige prøve at se en gang. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre, men jeg fik lidt sådan en idé om, at vi kunne måske gøre sådan og sådan. Og ikke sådan. Den skal ovenpå. Og sådan der. Og så siger vi... den der vender sig forkert. Men ellers så var min plan lidt at gøre sådan her. Hvad kan vi bedst lide? Jeg ved det ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Lad os lige prøve at se, hvis nu vi laver nogle flere af dem her. Fordi vi skal bruge flere, uanset hvilken af metoderne, vi beslutter os for. Så lad os lige prøve at se. Nu har vi fire igen. Så hvis vi siger trygt og ovenpå os. Sådan der. Nej. Sådan der. Endnu en gang er der en bil udenfor. Der larmer helt vildt. Og så skal den her jo op. Sådan der. Og så hvis vi lige fjerner... den der, nu ved jeg ikke lige, hvor den røg hen, men bare lige for, at de vender ens. Haps. Okay, jeg tror egentlig, måske meget godt, at jeg kan lide det der. Fordi det ser sådan lidt mere detaljeret ud, fordi der er de her streger i. Så jeg tror, det er sådan, vi prøver at køre det med. Jeg har ikke lige regnet på, om det er dyrere eller billigere i træ at gøre det sådan her. Men nu er det sådan, vi gør det. Så hvis vi lige sætter den der, og så går vi lige hen og laver nogle flere. Jeg har heller ikke lige regnet ud, hvor mange vi skal bruge, men nu har vi 6. 6 af dem. Så siger vi tryk, og så siger vi tryk, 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 tryk. Okay, det var ikke nok. Jeg tænkte nok, det ikke var nok, men hellere det end at lave for mange, ikke? Sådan der. Så ser vi lige om... det er i hvert fald heller ikke nok. Prøv lige. Kunne det være nok? 8 styks. Lad os prøve at se. Og så skulle der være mellemrum. Hov, vi mangler en der. Mellemrum, og så en fence. Så hvis vi gør sådan her, og så sætter vi dem der, og der, og der. Vi mangler 3. 3 styks mangler vi, så hvis vi lige siger bup, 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 og sådan der. Det var kun nok til 2. Nej, nok til 4. Yes. Super, så gør vi det. Ikke der. Ikke der. Nej, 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 nej. Okay, sådan. Og der, og der. Og der. Sådan der. Så har vi en for meget. Det er fair nok. Og så skal vi have... vent, der skal være en til herover faktisk. Nu hvor jeg lige tænker mig om. Ej, nu lader jeg alle sammen om. Det håber jeg ikke gør noget. Jeg håber, at jeg kan bruge dem alle sammen. Nu har vi 5. Var det for mange? Jeg tror måske, det var for mange. Men der skal i hvert fald være en til der og der. Og så skal den sådan der. Alright. Så indtil videre ser det jo okay godt ud. Hvis jeg selv skal sige det. Og så skal vi have... hvis vi gør sådan her, og så deler vi dem op. Hvor mange har vi så? 36. Okay, 36, det burde være rigeligt. Så siger vi 1, 2, 3, 4 måske. Og så vil vi have et lille mellemrum, så vi kan komme ud til vandet, tænker jeg. Så 1, 2, 3, 4. Den der ignorerer vi lige, for den skal ikke være her hele tiden. Og så siger vi 1, 2. Og så tror jeg, jeg vil sætte nogle barrels her. Bare for pynt sådan mellem den der og den der. Og der skal vi jo selvfølgelig også kunne komme ud. Og så tror jeg, vi sætter 1, 2, 3, 4, 5. 6, måske. Går det så ikke op? Jo, så går det nemlig op her. Og så skal vi have sat, eller vi skal ikke have sat, men vi skal have lavet sådan nogen her, som ligesom er, står du på den her bane, så skal du gøre det her. Jeg tænker, de skal gå lidt længere, end hvad banen faktisk gør.
Så jeg tror, hvis vi gør sådan der, og så tænker jeg, at den her i midten, den skal være sværere, så den skal gå sådan en længere tilbage. Og dertil, og så den her, den skal så være lige så svær som den der. Og så skal det her selvfølgelig ikke være der. Og min plan er faktisk lidt, at det banner, vi har deroppe, det fjerner vi og sætter herind. Så lad os lige prøve at se. Og nu er det jo fantastisk, at vi har den her lille bitte smutvej op her. Sådan der. Bum bum. Og så hapser vi lige mit banner, som ikke skal være der. Yes. Og så lukker vi døren, og så går vi ned her. Og helt ned og lukker den der efter os. Og lukker den der efter os. Det siger en sjov lyd. Så tager vi lige vores banner, og så tænker jeg, at den sætter vi... Kan den stå derinde? Den kan godt stå derinde, men den skal ikke stå så skævt, tror jeg. Vi kunne også sætte den skævt herude. Er det bedre? Kan den måske stå... det ved jeg ikke. Kan den stå heroppe? Ej, det er måske lidt... Er det mærkeligt? Den kunne også stå lidt længere frem. Jeg ved det ikke. Banneret er ikke noget, jeg har sat i min creative, så jeg ved ikke, hvor det passer bedst. Lad os sætte den der. Fordi så står man her, og så kommer man ikke til at ramme den, hvis man prøver at skyde efter der. Jeg burde næsten hente min buerpil, bare for at afprøve det. Fordi sådan her tænker jeg, at det kommer til at se ud for nu. Og så skal vi lige have lavet nogle barrels og sat herover. Og så tænker jeg også, at vi laver et eller andet her, hvor at man ligesom kan se, at det her det er en skydebane. Måske sætter vi den herover i stedet. I don't know. Men det tænker jeg ikke bliver lige nu. Det her det er i hvert fald min super fin skydebane. Den her skal vi ignorere. Der er lige 5 æg. Så lad os se. Kan vi være heldige for en kylling? Ej, vi fik lige en kylling til allersidst. Men fik vi 2? Nej, de er ude. Nej. Hvorfor er I ude, venner? Ej, det er tarvligt. I store altså derinde. Kan man skubbe til dem? Ikke rigtigt. Okay. I må bare rende rundt her, som... Ej, nu er der en bil udenfor, der igen larmer. Hvad sker der i dag? Men vi lader de der blive voksne, og så må jeg slå dem ihjel herude. Det lyder så voldsomt. Men i hvert fald, så tænker jeg, at det bliver det for dagens episode. Jeg håber virkelig, I kunne lide, hvad I så. Hvis I kunne, så smag gerne at smide videoen et like, fordi så bliver jeg mega glad. Husk også, smag gerne at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Der er et link til det lige nede i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg virkelig, vi ses i min næste episode. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej. Der er en kyllingdørm, den skal jeg altså lige have. Haps.